Ja, vi optager lige en film. Vi skal lige prøve at se Andersen spiser noget. Jo, det gør vi lige nu. Ja. Hvad siger du til det, Chris? Du gør det lige, ja? Ja. Jamen, jeg har stadig ryster over det på skraldespanden. Ja. Så jeg har det ikke godt. Jeg sover. Altså, jeg kan ikke sove i nat. Den er lukket skraldespanden. Ja, han kunne hoppe på alt. Altså, jeg vil sige, det er måske lidt stor. Altså, jeg vil sige, at gynekologer, go home. Det udstyr, Randi har, det er... Jeg kan, altså, hallo. Det er nok bare med. Det er lige ved at gøre rent. Chris. Grunden til, at alle plantagerne i grænseområdet er så forurenet, det er jo fordi, at McDonald's dumper deres frityrer ud. Altså, jamen, det er jo faktisk ikke engang Grænseværkets skyld. Også ude i Kærgård derude. Ja, jamen det er jo McDonald's frityrer, der ligger der.